Gratis byggetilbud præsenterer Bent og Bents kone. Bent, hvad laver du? Jeg vil lægge fliser til den nye indkørsel. Jeg er blevet brolægger. Af hvad? Jamen, jeg har fundet ud af, at det kræver slet ikke nogen uddannelse at starte en virksomhed som brolægger. Det er helt perfekt. Jamen Bent, altså du er jo revisor, du er slet ikke engang håndværker. Okay, jeg kan ikke finde nogen håndværker. Vel? Så nu har jeg altså startet mit eget firma som autoriseret brolægger. Kan du ikke lige række mig de fliser der? Bent var ikke håndværker. Så Bents kone har nu oprettet deres projekt og booket en online gennemgang hos gratisbyggetilbud.dk. Her får hun en fagligt stærk samarbejdspartner, der tager sig af hele tilbudsprocessen. Nu skal hun blot vælge det bedste blandt de indhentede tilbud fra vores landsdækkende netværk af håndværkere. Rigtige håndværkere, Bent. Kom i gang i dag på gratisbyggetilbud.dk.